Er der noget galt med maden der? Nej. Jeg spiser ikke kød, det derfor. Hvad for noget? Det er bare nu, hvor jorden basically er ved at gå under, så vil det måske... Nu begynder du igen. Er der noget galt i at snakke om lige mad? Det har sådan været død alligevel. Den er død. Vi lever jo bare i en helt anden verden herude. Jeg forstår virkelig godt, hvorfor du stak af. Og hvorfor vi to aldrig nogensinde ville kunne trives herude. Nu er du endelig hjemme, og nu skal vi fejre bryllup. Og det er noget, vi alle sammen har glædet os rigtig meget til. Hej, Jane. Hej. Det er Katrine. Hvorfor er der ingen af jer, der har fortalt mig, at det er hende, Jan, I skal giftes med? Er det din gamle forlovelsesring? Den lå bare der i skuffen. Hvor er det vildt, du har skrevet en bog. Det handler om os tosser herude. Hvor fik du modet til at bryde ud og komme videre? Jeg har altid følt mig forkert. Jeg har altid følt mig udstødt. Typisk dig altid at se ned på folk. Det kan godt være, at jeg ikke går i det rigtige tøj, eller stemmer på et eller andet latterligt alternativt parti. Dyrker sex med mænd og kvinder og dyr og jeg ved ikke hvad. Du skal fandme ikke have ondt af mig. Altså, jeg har heller ikke sex med dyr, Jannik. Du hører, hvad jeg mener. Nej, jeg gør ikke. Det er sygt. Lige siden du kom hjem, så har der bare været så pissehammerende dårlig stemning. Du har simpelthen valgt at tage vidt på i dag. Det må man jo ikke til bryllup. Kæft for det primitivt. Janteloven, den har bare sprøjtet ind i modermælken herude. Jeg er glad for, at jeg har dig til at fortælle mig, hvordan det hele hænger sammen. Men når jeg nu savner dig. Hvad hvis jeg aldrig var flyttet? Du ville kede dig ihjel. Ej, hvor er det længe siden, du var hjemme, Laura. Hvordan kan du så undvære mig?